Ja, fordi efter den her Jammerburg-kamp, så starter vi den her anden periode i sæsonen, hvor det bliver 8 kampe i træk uden nederlag, og det 7 af dem bliver vundet. Og det starter, som du siger, på hjemmebane her mod Skive, hvor vi vinder 1-0. Hvordan kan det være, at den periode, den så lige pludselig kommer der, og den så samtidig også bliver så lang for de 8 kampe som ubesejret, og 7 af dem sejrer, det er jo en imponerende stigning. Ja, det er selvfølgelig flere ting, der spiller ind. For det første det her med, at folk begynder at komme i bedre form på den her sommerferie. Ikke? Pape, som der har været rigtig vigtig for vores forsvar, spillede en fantastisk sæson, synes jeg også. Og det er faktisk sådan lidt lige, da han kommer tilbage igen og træder ind i forsvaret, der får vi faktisk noget ro. Anders Vestergaard løfter sig markant i forhold til sine præstationer, og det gør Simon Vesterbæk også. Der kommer en helt anden ro i vores bagkæde. Og det er jo egentlig bagkæden og Mads, vi står og roser i den periode, hvor vi vinder rigtig mange kampe, fordi de skaber en god, stabil, hvad det hedder, base dernede fra os. Men udover det, så er der jo også nogle andre spillere, som der begynder at løfte sig op, ikke? Og vi får lige pludselig får nogle point hjem, ikke fordi vi spiller specielt godt i den periode, men spillerne accepterer, at vi kommer til at ændre tingene lidt mere taktisk, vi kommer til at spille lidt mere simpelt, lidt mere direkte. Vi nyder lidt bedre af, at både Lennart Lund og Lange er angriber, der gerne vil arbejde rigtig hårdt og gerne vil ud og løbe med modstanderne også. Så det betyder også, at vi kommer til at spille lidt anderledes, end vi normalvis ville have gjort. Men det er også det, der er vigtigt som træner, når man er i en periode, hvor tingene ikke fungerer, at man så sådan rent taktisk går ind og ændrer nogle ting. Vi blev mere fleksible i vores spillesystem på det tidspunkt. Vi ændrer meget mellem systemerne. Spillerne faldt rigtig godt ind i det, og vores modstandere kunne tydeligvis ikke lide det. For det var også blandt andet nogle af de ting, som der skabte pointene for os også. Ikke? Og så ved man bare i fodbold, at det her med, når man kommer foran, så bliver tingene lidt nemmere, og omvendt de kampe, hvor vi kom bagud, kommer vi alligevel igen, fordi der var lige pludselig sådan en god selvtillid og en god tro på tingene også. Også fordi vi igennem den periode, hvor jeg har været bagud før, og også været bagud med flere mål før, hvor vi så også er kommet igen. Så det er også et hold her, som der sjældent giver op, og ved, at tingene kan ændres også. Hvilke taktiske ændringer er det, der er de vigtigste, føler du i den her periode på de 7-8 sejre? Eller 7-8 sejre, måske? Ja, det er jo det her med under kampene. Altså, fordi en ting er, at vi har en plan op til kampen, om det kunne være 4-4-2, 3-5-2, 3-4-3, nu de tre systemer, vi har arbejdet lidt med. Og som regel er der også en modstander, der har forberedt sig på det ene eller det andet også. Ikke? Men vi har været gode i kampene til at ændre lynhurtigt fra det ene system til det andet, hvis vi ligesom føler, at vi ikke lige måske har ramt det også, fordi vi har en god idé om, hvordan vi vil se ud i systemet også. Vi kan hurtigt se, hvis der er en spiller eller to, der ikke rammer niveauet, så handler det om at få lavet op med det samme. Det kan også godt være, at planen for modstanderen den er så god, at vi også dervej igennem kan se, at det er ikke dagen, hvor vi skal spille 3-5-2. Vi har oplevet lidt mod nogle af de bedre hold i hvert fald, at til tider kan vi godt have lidt problemer i 3-5-2, komme til at stå lidt for langt tilbage på banen. Og der har vi i de kampe har vi også ændret til 4-4-2 og set bedre ud også. Så når man lige pludselig vinder så mange kampe i træk, så har det selvfølgelig noget at gøre med, at der stiger en selvtillid i den enkelte spiller, men også i holdet. Og en tro på det her med, at man ikke kan tabe. Og man kan også sige lidt villigheden til at være arbejde endnu hårdere for hinanden, når man har vundet, den er også meget større.